God dag og hjertelig velkommen til Gexel Second kanal, stedet hvor skam ikke har nogen grænser, hvor mit ansigt er utrolig chroma keyed ind, eller utrolig color corrected, eller utrolig brun i forhold til, hvor det er i virkeligheden. Vi spiller i dag som medic, og det gør vi, fordi jeg sagde, at jeg vil vise de forskellige classes, hvad for nogle våben jeg foretrækker. Det er det Mandragon Optical. Jeg har kombineret det med en ret hurtig revolver, eller ikke revolver, pistol, sidearm. Fordi revolveren, nummer 3 revolver, som jeg typisk bruger, den er ikke skide god, når man har sådan et våben her. Der kan risikere at komme noget super close up, og så er det bare godt at kunne hurtigt eksekvere, uden at have de her meget rekyl og den slags, som den her revolver den er kendt for. Så derfor så har vi valgt det, og nu rykker vi ind sammen med resten af holdet. De går efter B nu. Jeg har altid synes det var lidt nederen, at når man starter, så går de efter A først, så stopper hele hæren ved A. Hele hæren stopper ved B, i stedet for at hele hæren bare rusher frem, og så lader en enkelt gut stå på hver af postene, fordi så vil de kunne presse frontlinjen meget længere tilbage. Vi ender altid med at ligge og kæmpe ude på C, og der er heldigvis nogen, der er løbet derud, men de bliver jo overrendt lige om lidt. Lad os prøve at følge med resten af hæren her. Nu er vi i medic, så skal vi jo support så godt vi kan. Og der er noget med, at der er nogle coolouts og lidt. Jeg kan se, at der er allerede en masse, der er gået ild i. I kan få noget healing her. Der skal ikke mangle noget. Og lidt gas og lidt i hygger jeg rigtig ved der. Få noget liv. Giv mig nogle point. Skal du også have lidt liv heroppe? Det kan se, du mangler. Jeg dropper faktisk bare den medic pack her, alle vejen jeg kan komme til det, fordi det tror jeg sgu, de har brug for. Nu skal vi passe på her. Der er virkelig pres på lige i den her åbning her. Jeg kan ikke komme hen og heale ham der. Det tror jeg simpelthen ikke. Kan jeg? Nej, det kan jeg ikke. Pis. Satans! Som medic, der må man nogle gange nødt til lige at ofre sig selv lidt for at redde de andre. Den her video er forresten ikke betalt af Battlefield. Til en forandring stadigvæk ikke. Så det er fuldstændig frie meninger. Jeg kan sige, at stort set alle mapsene i The Shall Not Pass ikke er særlig gode. Flotte, men ikke særlig gode. Ikke særlig hyggeligt at spille i, så jeg foretrækker faktisk at spille i de gamle baner. Ham der fuldt liv. Hvad med dig? Du har også fuldt liv en medic, så du kan være ligeglad. Fedt, lad os prøve at kigge lidt, hvad der sker hernede. Jeg har brugt Mandragon Optical, som jeg synes, den er god. Det er 2,5 skud i chest, så de er døde. Og det plejer som regel at være det, man lige rammer inden jeg krasser af. Ja, den der gun. Ja, den kom. Den der gun, den kom. Fucking hate crime, mand. Kan du heal mig, mate? Godt lavet, mand. Hvor er det solidt. Lad os prøve at se, om vi gør lige pis. Shit, der er aktivitet dernede, mand. Jeg ved ikke, om det er smart at stå ved væggene. Hvis den der kæmpe gun derovre, den er ikke bemandet, men hvis den var, så er det en rimelig hurtig rip. Hvis jeg skulle, som om vi presser dem tilbage her. Vi mover ind, stærkt ind. Jeg har ikke healet så mange endnu. Jeg har faktisk ikke lavet så skide meget som medic. Jeg ligger også... Nej, det har jeg ikke. Det er nok en ting, der er helt sikker. Fik et par kills der, eller et kill. Pis, der kommer en tank. Hopper vi skulle lige herned, du. Mandragon Optical har jo 10 skud, hvilket jeg virkelig elsker. Altså, det er så meget markant mere, end hvad den der nye RCS har. Og den skader stort set det samme. Så jeg forstår slet ikke, hvorfor man skulle vælge den anden. Det gør jeg. Jeg kan simpelthen ikke se, hvorfor. Altså, jeg kan forstå, hvis den havde færre skud, men skade meget mere, ikke? Men det gør den jo ikke. Altså, den er jo fucking elendig. Kom en ildgranat. Kan vi gå udenom den her? Det kunne vi godt. Fedt. Og så ikke cover igen. Må jeg sætte ud med pointscoren? 3-1. Oh shit. Fuck. Surprise, motherfucker! Jeg synes faktisk, vi klarer det okay. Vi skal bare spille lidt mere passivt, end jeg er vant til. Som sniper, jeg spiller også passivt. Og så hver gang jeg spiller med anden sniper, så er det altid noget. Så skal vi bare ind midt i det hele. Krig. Fordi altså, jeg ved ikke hvorfor. Fordi man har jo ikke mere liv end alle andre, så du dør pisse hurtigt. Altså, det går nok. Nu mit team er sgu blevet væk. Så jeg kan... Og ham er sgu lidt langt væk til at heale. Jeg har det sådan lidt, jeg har heller ikke lyst til at ofre mig selv for at heale en anden, vel? Det er også bare lidt mærkeligt. At jeg skal dø for en anden, så jeg kan leve, ikke? Hvad fanden er pointen så med mit liv? Altså, så skal jeg bare give ham, der åbenbart har brugt sin chance rigtig dårligt, en ekstra en. Du skal dø. Det var rigtig dårligt skudt, det der kiks. Shit. Se, der er noget krig dernede. Der er en, der bruger den der, please, lad mig plukke ham. Godt. Er der var noget action dernede? Jeg ved godt, jeg camper lidt nu. Det burde jeg ikke gøre som medic.
Hvorfor kan jeg ikke ramme? Jeg kan bare ikke ramme i dag. Du skal ikke komme her. Vis dit grimme fjes. Kom så. Show your ugly face, dog. You need to show it. Shit. Geder han blag. Han er der garanteret nu. Ej, der kommer også fjender derovre fra nu. Jeg er fucked. Der var lige en deroppe. Jeg så ham lige løbe ind. Fuck. 8-2 har ikke så skide god revive score. Så havde jeg ligget lidt højere. Shit. 9 meter, 10 meter. Der bliver ikke noget hele der, det er helt sikkert. Jeg kan godt lide, den er så fucked. Den der viser, hvad man bliver dræbt af. Den er altid forkert. I kid you not. 80% af tiden, ikke? Så bliver jeg dræbt af en sniper, som ligner maskingevær og den slags. Så siger den, du bliver dræbt af MG14, og så er der et billede af noget andet. Så er sådan et, hvad fanden, altså. Are you taking the piss? Jeg er her ikke. Jeg er her ikke. Den kan bare vide, den der. Har vi egentlig noget andet end? Nej, det har vi ikke engang. Det er stramt, det her. Der kommer fjender derom. Der var allerede fjender. Det er ikke det værd, du. Det var ham, der står og kaster alt muligt. Jeg har lagt mærke til en ting, jeg ikke blevet informeret om. Det er, at ens granater regenererer nu. Du behøver ikke engang være nærheden af en support for at få granater igen. Det har jeg lagt mærke til. Jeg kan løbe rundt med uden ødemark, kaste en granat, og så cirka 2 minutter senere, så har jeg en granat igen. Så det er mod. Det er fandme lidt mærkeligt. Jeg forstår godt, måske de har gjort det, fordi en granat, ofte så kaster du dem bare for the rolls så fedt, ikke? Og bruger dem aldrig rigtig fornuftigt. Men det der med, altså, det er fandme syret. Hvor lang tid har han holdt ud her? Jeg ved ikke engang, hvor fanden jeg har startet henne, eller hvor fjenden er. Der er venner dernede. Vi løber ned til dem. De ser ud som om, de er i god krig. Ja, det var det. Der er bestemt god krig dernede, det er 100%. Pis. Okay. I må altså undskylde, hvis jeg får nogle beskeder. Det er mig, der er så dum til at mute min mobil her. Så hvis jeg lige går ind og gør sådan en... Sådan der. Der siger det ikke noget. Sådan. Og sådan er det. Var det til at score noget rigtig dårligt, Gex? Du bliver nødt til at holde sammen med dine teammates. I know. Jeg tror, vi bevæger os sammen med vores teammates nu, i stedet for at løbe rundt single alene og lave mærkelige ting. Hvor det største del af vores hold er heroppe, så lad os løbe derop en gang og kigge lidt på, hvad der sker. Der er noget tank action. Jeg ved ikke, om det er noget, jeg har lyst til at deltage i. Jeg kan ikke gå ud og hjælpe ham der. Han ligger lige ude i sådan en dødsskade, mand. Kommer aldrig nogensinde væk derfra igen, jo. Det eneste, der er irriterende med Mandrikeren, det er, at den tager så lang tid at lade. Altså virkelig. Fuck. Jeg vidste det. Man skal bare ikke løbe ud. Man skal ikke... Prøv at se, nu ligger der 3 lige i stedet for 1, ikke? Man skal nogle gange, så skal man kraftedeme bare holde sig. Holde sig langt væk. Se, vi har et squad, der er herovre, der er i gang med at voldtage lidt. Men der er fandme tryk på VD. Hold da magle. Det ser nederen ud.
Kan vi assistere lidt herovre? Kan vi lave lidt mayhem? Så løber vi sgu tør for skud. Så vi bare stå og snipe dem? What? Martini Henry? Fair nok. Det passer nok meget godt med, hvad jeg bliver snart bag. Vi løber med vores squad nu. De er bare på E, og så kan vi lave knivtanksmanøvrer på dem, der ligger på de der midt i. Hvis vi kan få E, vel at mærke. Det bliver ikke nemt at tage, fordi bagenden af deres squad er der. Og alligevel, så er der ikke et øje her. Ud af det gaspis. Skal vi prøve at move ud? Nej, det er løgn. Fuck. Shit. Jeg blev dræbt af en Siragotti. Siragotti. Jeg kender sgu ikke så meget til. 16-7. Rigtig, rigtig dårligt. Ligger på en 11. plads, hvilket også er rigtig lændigt. Vi har så alle baserne. På nær A bliver reddet derfra. C bliver ikke reddet nogen steder. Den prøver jeg at gå ind og tage. Men normalt så vil jeg jo selvfølgelig klart anbefale, at man løber med sit team. Og ikke singler den. Har det hjulpet vores hold lidt. Jeg har nakket maskingeværet og sad deroppe. Jeg bliver også bare regnet ned af granater, mand. Hvor er alle de fjender? Fuck, nu ramte de på kanten. Det lyder som om der er action hernede. Noget siger mig, at han ikke var helt alene, ham der. Det var han sgu. Fedt. Vi har fået ryddet hele her frem. Ej, jeg ved godt, jeg ikke siger så meget endnu, men det er fordi, jeg har virkelig... Der er en tank dernede, men ikke andet. Fuck. Det er et lort sted at være det her. Det er blevet spottet nu. Vi ved, vi er der. Hvad fanden skal du ramme ham med? Kan vi lave noget skade her? Vi kan da prøve. Der var en... jeg så ham. Ej, fuck, mand. Der var en tank, der så mig. Shit! Shit! Jeg synes ikke, der er så meget team i det her, altså. Jeg vil fandme ønske, at vi lige kunne... være i nærheden af vores team her. Skide godt. Tag noget healing. Point is gonna come to daddy's face. Og så mover vi ind, ikke også? Så laver vi krydsteknikken. Ind i cover, ud af cover. Ind i cover, ud af cover. Her er der en spasser. Den er der en spasser. Fuck, man! Fuck! Shit! Shit! 10, 11, 9, 8... Ej, jo, 3, 1. Overlevede jeg det? Ja, det gjorde jeg. Godt, den med den. Og så skal den have en granat dernede, ligesom ham den anden gjorde. Så der kommer der en spasser lige om lidt. Au! Please heal, hurtigt heal mig. For helvede heal. Ej, for helvede, mand. Ja, nu dør jeg virkelig meget. Det er hårdt, det her. Det er virkelig hårdt, og det viser også bare, at jeg er bare ikke skabt til at spille medic, altså. Det er sgu ikke. Det er noget rigtig pis, og der er møg på skærmen der. Største del af vores hold er stadig nede ved C, men jeg kan ikke... Jeg ville ønske, der var sådan en linje, man kunne stå i, og så bare indkassere masser af healing points. Jeg tænker udenbart, at ham der, han har ikke brug for hjælp, nej. Oh shit.
Hvor fik vi sgu da en god shot kills her? Jeg har ikke tænkt mig at hoppe ned til toget, nej. Det har du helt ret i. Jeg gider ikke heale dig dernede, kammerat. Okay, der er fjender derude, siden jeg bliver skudt. Ej, fuck, vi er færdige. Ej, jeg nåede ikke ud. Satans. Han overlevede. Fuck, mate. Ej, jeg vil charge ham. Fuck, man, det er intens. Fuck, det er intens, man. Det er bare vælter rundt, jo. Tag det roligt. Take a chill. Jeg synes, mit ansigt er cuttet lidt af den. Sådan der. Ej, skal det være med at være så mærkeligt. Det er ikke, det er absolut ikke, altså det er sgu ikke i orden, det kan jeg da godt se. Jeg havde da forventet, at vi ikke havde døde så hurtigt der. Damn. Men jeg kan ikke, hvordan har du tænkt dig, at jeg skal heale dig derude, mand? Du ligger ude af cover. Jeg skal ud derfra, det er super sejt at være derinde, men du kan bare se nu, at han er fuldstændig sprængt i luften, ham der var der, altså. Der skal ikke meget liv tilbage i ham. Toget kommer! Oh shit! Der kommer tog! Ej, vi bliver knippet herfra os. Vi er fanget, drenge. Det er sgu slut. Nå. Jeg fik 100 point for at revive ham, så han kunne dø igen. Jeg blev dræbt af en Ripper Royals, eller hvad den hedder. Ribeye Rolls. Jeg ved ikke, hvordan fanden det udtales, men det er et godt våben. Den er lidt ligesom Hellriegelen. Den er bare skadet lidt mere, er lidt mere ustabil. Hvor Hellriegelen, den er skadet lidt mindre, men er mere stabil at skyde med. Så man kan sige, man får lidt af hvert, ikke? Satan, skal vi gå herned og hjælpe dem? Tag noget healing, mand. Hvad sker der? Hvorfor mister jeg liv? Fuck, mand. Det er det der fucking tog der skyder. Det er artillerien på toget, der gør det der. Nu er vi hele teamet klar. Kommer I bagfra. Det gør der altid. Hvem dræbte ham? I stedet for at stå og skyde på en på lang afstand, så ryk dog lidt ind. Nej, okay. Det var så derfor, jeg ikke har gjort det. Og nu gjorde jeg det så, og så kan jeg blive healet. Ja, så kan jeg fortsætte. Nej. Ej, jeg er klemt inde nu. Der er fjender fra den ene side, og den anden side er toast. Jeg er fucked. Den eneste vej ud, det er her. Og det er også bare for asken og ilden, ikke? Kinda. Shit, mate, du lagger, mand. Fuck. Eller er det mig, der lagger? Det er ham, der lagger. Fuck. Han ved man ikke nemmere ramme. Shit. Den her bane, den tager sgu noget tid, ikke? Den er virkelig... den er sej. Den er tough going, som I kan se. Det der tog har næsten udlignet scoren. Fordi de har voldtaget vores midte. Altså deres midte, eller midten. Okay. Hvad fuck? Let me heal you, bitch. Ind i huset med dig. Ind med os. Sådan der. God entré.
Stop doing that. Don't shoot at me, dad. Don't shoot at dad. Au. Au, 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 au. Vi sidder lige her lidt og slapper lidt af, ikke? Jeg ved ikke, jeg synes, jeg kunne se en fjende, der var deroppe. Men det hele ryster så voldsomt, så... Lad være med det. Nej, der er hul her nu. Pis. Der røg mit kopper, sgu. Ej, gas. Jeg kan ikke klare gas. Lad mig komme ud. Ej, jeg dør nu. Jeg ved, jeg dør nu, fordi nu løber jeg udenfor, og så dør jeg. Åh! Oh. Jeg kan ikke lade nu. Jeg har 9 skud tilbage. Det var sgu ikke ham. Så tag en granat, din asshole. Har jeg noget healing? Yes. Vi begynder at få lidt gode kills nu. Vi er oppe på 34-13. Og det er sgu okay. Altså, det er næsten top tracker. Det synes jeg er okay. Der ligger en til. Hvor mange assholes er der derovre, mand? Det er jo helt vildt. Der er bare røvhuller alle vejen. Og så kommer en af vores egen løvende ud deroppe fra, som om ingenting er sket, altså. Jesus fucking Christ. Bare der ikke kommer nogen bagfra, det ville virkelig være surt. Jeg har fundet det sygeste campingsted lige her, mand. I hvert fald sådan, som holdene er lige nu. Jeg kan høre, der kommer en bagfra. Hvis jeg kan nå op her, vil det være super dejligt. Det kan jeg ikke. Mange gange tænker jeg at sidde lige deroppe, bag mit webcam, og så vrimler det bare med fjender lige nede foran. Never seen. Godt. Vi kan godt komme igennem det her med en bedre score end 39. Vi skal gerne lige op på lidt af 40, ikke? Der plejer det at være sådan, det er lige min bundniveau, ellers så gider jeg sgu ikke, altså. Jeg synes, at der også bliver fået demonstreret det her rimelig godt. Hvad fuck, var der en tank bagved? Det var en MG15 Storm. MG15A Storm, tror jeg den hedder. Jeg ved det ikke, jeg bruger den sgu ikke engang selv. Jeg er spawn på ham, der hedder Kyle. 1069, ikke en stodder, mand. Starter hårdt ud med et kill. Bliver født ind i kampen med et kill. Det kan jeg godt lide. Det er sådan noget, det tænder mig sgu lidt. Det gør det sgu. Vi løber den dumme vej i stedet, hvor der vil få os dræbt. Bare et spørgsmål om hvor hurtigt, og det skete så allerede der. 41 kills. Vi er oppe over grænsen. Super fedt. Solid Gex. Det er flere kills, end jeg fik i sidste video, hvor jeg spillede med den nye sniper. Hvilket er okay, der vandt vi simpelthen. Jamen endnu en fantastisk victory. Scoret af mesteren selv. Legenden. Halvlegenden. Vi må ikke sige legende, fordi så går Zulu helt amok med at lave afsnit med mig og sådan noget pis. Og det gider jeg kraftedeme ikke. Så fuck Zulu. Ha' det en dejlig dag alle sammen. Og mit navn det er Gex. Husk at tjekke min main kanal ud for andre videoer. Jeg har lige lagt en op med Husemusi. Og I må bare have en fantastisk dag. Er det også Fox? Eller ses. Flinke følgere.